Hej med dig, og rigtig god sommer. Velkommen tilbage, hvis du er en af de heldige, der nu er kommet tilbage på kontoret. Se, jeg har lige to vigtige tips til dig, der sidder som ansvarlig for virksomhedens økonomi. Det første, det er simpelthen at gå ind og analysere lidt på sommerens påvirkning på henholdsvis omsætningen, på omkostningerne og ikke mindst på likviditeten. Sådan så, at skulle der være nogle ting, som er gået anderledes, har påvirket økonomien negativt hen over sommeren, så har du muligheden for at mitigere og korrigere de aktiviteter, der skal til at skydes i gang her for 3. og 4. kvartal, efteråret og vinteren. Det er vigtigt, at du går i gang med det nu her, så du har tid til at få gjort det nødvendige. Det andet tip, jeg lige vil dele med jer, som er ret brugbart, det er at kigge specifikt ned på omsætningen. Prøv at sammenligne sommerens salg med sommeren sidste år, eller måske sommeren for 2 år siden. Er det gået bedre, eller er det gået mindre godt? Jamen så prøv at forstå, hvad det er, der er sket, og vigtigst af alt, få besluttet, om der eventuelt er noget markedsføring, der skal korrigeres for, eller om der er nogle ressourcer, som der skal korrigeres lidt for. Hvis du sidder med et godt tip, som du godt kunne tænke dig at dele med andre, jamen så skriv det lige i kommentarsporet hernede under. Jeg vil i hvert fald synes, det kunne være spændende at få delt lidt gode tips og tricks inden for CFO-området. Så det vil jeg i hvert fald se frem til. Og ellers, jamen, så vil jeg bare ønske dig en rigtig god dag, og forhåbentlig godt efterår.